Hej så, jeg sidder lige i Men's Lives udstue. Det er en af de steder, hvor man kan lege lidt. Øh, det vi leger med i dag, det er en af de ting, du formodentlig ikke vidste, du manglede, men som du mangler helt sikkert. Og det er en robotstøvsuger, og du kan se, jeg har den lige her. Den kører rundt. Øh, den er genial, når du lige har fået rodet lidt rundt med wifi'en, og du kan se, at jeg er nu på vej mellem mine ben. Øh, det er simpelthen som at have din egen hushjælp. Jeg har taget den ud i stuen her, for her er der som regel lidt beskidt, den har allerede taget en del af det snavs, der er lige om lidt, så kan du se. Vi har bare ladet videoen køre med den, så kan du bare se, hvor meget den suger, den her robotstøvsuger. Den er fra en Netspor, det er deres ypperste model, 650, ikke 60, 650, nu skal jeg lige se her, ja. Og kører vi lige rundt, så vil jeg lige fortælle, mens du ser med her. Du kan se, så faktisk fået en del skidt ovenpå med det, fordi der er ret støde derude. Det er et rigtig godt sted at teste en støvsuger. Se hvordan den lige jorder rundt her mellem stolene og finder små veje, og ja, der kommer den nok ikke igennem, men så må den finde en anden vej, og det gør den. Det er jo genialt. Og ikke nok med en støvsuger, så kan den også vaske gulvet. Det her, det er jo genialt for os, der ikke er super hype på at skulle både støvsuge og vaske gulv, men det er der nogen, der mener, at det skal gøres fra tid til anden, så den her kan i hvert fald hjælpe med det, og det er jo fedt. Så jeg vil bare lige sige herfra, at lige om lidt, så får du bare lov til at se den køre. Du kan se dens styrker og svagheder i artiklen, vi har koblet til. Så er det vel bare at sige zoom, altså